Hej, og velkommen til den her video. Jeg vil bare lige sige, at den her kanal, den kommer til at udelukkende. Der kommer nogle vlogs ud. Der kommer hen over sommerferien her, så kommer jeg til at uploade så meget jeg kan, og så meget jeg har overskud til, og så meget som jeg kan rumme. Men ja, det kommer tydeligvis til at handle om vlogs på den her kanal. Og måske nogle ferievlogs kommer der også. Jeg tror der kommer, hvis jeg har overskud til det, så laver jeg en ferievlog. Så ja, jeg håber I vil følge med. Hej hej.